Jeg har lavet mørksøjsfilet med rosmarin, salt og peber på, som er blevet pakket ind i ovnen med noget tomatsalat og noget pasta med noget champignon eller creme, hvor jeg har lige proppet lidt citronsaft i også. Jeg startede på min anden uddannelse. Jeg startede i voksenlærer som cater. Min første uddannelse, som jeg fik og blev færdig med i mange år siden, og har arbejdet med i 21 år, var frisør. Frisør er et meget kreativt fag. Det har med form og farver, og det er noget, man skaber med sine hænder. Og det er caterfaget også. Det kan du nemt. Der er ikke noget, der er nemt. Du kan også måle dig. Som voksenlærling er der jo selvfølgelig også nogle udfordringer. Og de udfordringer, de starter nok, når man starter på grundforløb på skolen. Der er meget aldersforskel. Der kan være fra 17-18 år og op til os, som er voksenlærlinge. Men vi hjælper hinanden. Jeg kan det med maden, og de unge mennesker er meget mere boglige. De hjælper med rapporter og hjælper med maden.